Hej. Hej. Vi vil gerne lave vi vil begynde at lave en vlog. Og jeg hedder Lise. Jeg hedder Luna. Jeg er 16 år gammel. Jeg er 15 år gammel. Vi vil gerne lave en vlog, fordi vi synes, det kunne være meget spændende. Og så ville det være fedt, hvis folk gerne vil like den og sådan noget. Og så kan det være, at det er noget, som folk er glad på. Men altså lige i dag, der er det sådan noget, der er det ikke noget stort. Både er der hentet om 4 minutter, og så det er vores første vlog. Og man starter med at kunne fortælle en masse sådan noget. Vi kommer nok ikke til at lave, måske laver vi en vlog i morgen, måske ikke. Fordi jeg har projektet helt den her uge, men vi kommer altså til at vlogge i den her uge. Og det er ikke noget, det er ikke et emne, det er ikke et emne, vi går ind for. Altså vi laver sådan en vlog om mobning eller sådan noget. Det er bare en alt mulig vlog. Og I kan sagtens stille spørgsmål og sådan noget til os. Ja, I kan godt lige nede på kommentarer. Ja. Og selvfølgelig vil der komme kommentarer, negative kommentarer og hate og sådan noget, men altså, det er jo mængder, der gør det. Og det er ikke altid, så hvis der gør det, så hvis vi har tænkt os at lave flere forskellige blogge med Mathias Petersen, det er bare til eksempel, ikke også? Han synes til, derfor synes jeg, han er en fed dreng, og en pisk klam og bare skal skrive til, altså det er ikke sådan, vi gør. Ja, det er ikke det, vi gør gå på. Men det er rimelig mørkt her. Ja. Men det tror jeg var det for i dag. Og så må man bare have en god aften. Ja. Ja. Hej. Hej.